Hej, jeg hedder Ulrik Heide og ejer og driver tømrerfirmaet Tømrermester Heide, som har værksted i Odense. Med mine over 20 års erfaring har jeg et stabilt grundlag for at udføre opgaver både for private, erhverv og offentlige på alle niveauer. Firmaet har mandskab til at udføre opgaver på alle tidspunkter, og det er vigtigt for os, og vores kunder har tillid til os og det arbejde, vi udfører. Firmaet er anden generation efter min far, Børge Heide, som havde sin rødder i Tarporp. Jeg har genskabt firmaet i sin oprindelige ånd, hvor der ligger stor vægt på kvalitetsprodukter og det håndværksmæssige arbejde. Vi har et stærkt team af samarbejdspartnere inden for blandt andet mur, el, VVS og også maler, så vi kan udføre fag- og hovedentrepriser på alle niveauer. Så der er ikke en opgave, der er for lille eller for stor. Du skal vælge Tømrermester Heide, for jeg lægger stor vægt på kvalitet og service, og det er lige fra tilbuddet til det færdige arbejde. Tilfredse kunder er kort og godt firmaets fundament.